Det er jo en svær situation, sådan 100% at analysere udefra. Altså, vi har jo alle sammen set, at det kan være svingende med Onana. I hvert fald sidste sæson. Altså også i Europa og så videre, ikke, som kostede. Og det er bare svært på sådan en stor klub. Samtidig også er i den her periode, de har det svært. Så det bliver det bare meget mere åbenlyst. Problemet er jo, at de har jo rigtig mange penge investeret i Onana. Det er jo hele tiden det, ikke? Altså, hvor skal man trække grænsen? Altså, hvor meget snor? Han er jo relativt ung. Men altså, på et eller andet tidspunkt, så skal man jo ligesom træffe en beslutning. Altså, hvis jeg var sportsdirektør i United, altså, så vil det i hvert fald være nogle overvejelser. Og så er det jo selvfølgelig et spørgsmål om den rigtige pris og den rigtige situation og alle de her ting, som der også er. Ikke? Det er jo ikke bare at sige, så tager vi ham. Men altså, ja, helt sikkert, så vil det være noget, som jeg tror, de overvejer. Men om det bliver sådan. Han var jo en udmærket målmand for Ajax og Inter, men det er vel også fair at sige, at han ikke på noget tidspunkt har over et langt stræk vist i Premier League, at han er en målmand. Ja, men det har bare været for svingende. Nej, men det har jo bare været for svingende, at det er der bare ikke plads til i en stor klub. Og specielt ikke en klub som United, hvor der er de forventninger, og som har haft de, kan man sige, problemer, de har haft. De har sikkert ønsket, at de havde det gav nu, at de ikke skilte sig af med ham, ikke? Altså, han gjorde en forskel for dem i rigtig mange kampe. Ja, sådan er det jo. Det er desværre i bakspejlet. Okay, så kunne de have sparet de penge og brugt dem et andet sted. Hvor meget vejer det i en målmands hoved, hvis du kan mærke, at jeg er sgu ikke helt sikker på, at manageren han stoler på mig? Får det så en til at gå ud og sige, at du skal kraftedeme holde alt ude af buret? Så det er jo det er rart at have en opbakning af klub og manager. Det er sammen, jeg er sikker på, at jeg er glad for, hvis din chef han klapper dig på skulderen. Men altså, sådan er virkeligheden bare ikke altid. Det kører sådan lidt op og ned. Altså, jeg har prøvet begge ting, hvor jeg har været inde i varmen og ude i varmen. Det mentale spil, desværre, det er som målmand, ikke? Så, du ved, man skal henover, ikke? Men jeg tror, altså målmand, som er på det her niveau, de har også været ude for de her situationer flere gange i deres ungdom, i deres karriere, hvor de har skulle overbevise nogen, hvor de måske ikke har været førstevalg, men hvor de har måttet, klemme ballerne sammen. Så altså, jeg er sikker på, at Onana vil gøre alt for og ligesom dreje den her agenda, som der måske er, ikke? Man ser så også, at nogle gange, der kan det bare være rigtig svært. Nu har han selvfølgelig ikke været i samme situation, men man har jo set med Karius, og har været nogen, hvor der bare ikke er nogen vej. Selvom du spiller, du redder dem 10 gange i træk, så laver du en fejl. Og det er jo svært, altså det er jo den situation, som man kun kan vurdere indfra, hvordan er han sådan rent mentalt, hvilket sted er, hvilken tiltro har spillerne omkring ham, til ham. Det er jo også utrolig vigtigt. Og så er det jo så, man må jo træffe en hård beslutning, eller bakke ham, hvad kan man sige, eller i hvert fald bakke ham op hele vejen. Ikke?